Jeg skal først lige op og hoppe. Mikkel, du skal ned og presse. Det er Mia, der skal filme. Mia? Filmer den nu? Ja, den filmer. Mia, kom nu og pres ned. Nej, så kom jeg og pres ned. Jeg kommer. Nej. Okay, du filmer ikke også, Mia? Hvilken vej hopper du? Ja. Nej, nu med den. Sådan. Gør du det? Ja. Det skal ikke være så lidt. Du skal ikke stille og roligt. Okay, jeg hopper og så presser du. Bare lav en ny video, Mia.